Er du klar, Jan? Ja, de skal lige skrues ind. De vil skrues ind her på terrænet. Er du klar, Holm? Bukkejagt i Polen. Jeg har lige skudt en 6'er. 8 meter fra tårnet. Og der går en til her. En lille en. Den er ikke mere end 40 meter væk nu. Jeg har lige skudt en buk her fra tårnet der. Den kom helt ind på 6 meter, så vi kunne ikke filme noget. Men så gik den bag om tårnet. Jeg fik et godt skud til den herovre. Jeg ser, om jeg kan finde den her. Det er fantastisk. Klokken er 9, og vi sidder i skjorteærmer i tårnet, og det er bare meget varmt. Det gør så også, at råvildt ikke rører ret meget på sig. Men vi har fået en buk her den første aften. Det er jo super. Det var så min buk nummer 2 her i Polen. En fin lille 6'er. Skudt på 70 meters afstand. Stod lidt skråt bag til, så det skuden er gået forud her. Så. Det er en flot morgen. Det er et sted, vi har nok set 25-30 bukker. Men noget småt noget. Vi er i jagt af en stor. Men han smutte. Nu fik jeg så ham her. Så det var flot. Moment. 200 meter.
Det gik lidt stærkt igen. Danke. En gode bukke. Ja. Aber mach fotografi. Ja. Vi har jagtet ham. Jeg skød så forbi på ham, så har vi jagtet ham over et par kilometer på åben mark. Nu fik vi ham. Jeg nåede selvfølgelig ikke at filme det, så. Vi har jagtet den her store sekser, en fantastisk buk. Jeg skød forbi på den på 200 meter. Ja. Og så måtte vi rundt omkring ham et par gange. Han løb. Vi har nok jagtet på en mark på 500 hektar, tænker så stor er den. Men til sidst der kom jeg der foran ham. Jeg fik skudt ham på 100 meter, men det var uden kamera, for det var inde i noget skrub, og jeg løb bagefter ham, så grej den her kamera, så det fik vi ikke noget ud af. Men det var en fantastisk jagt. Det er en rigtig, rigtig flot gammel buk. Det var skønt. Yes. Danke. Så lykkedes det at få ind på kamera. Det er nummer 4, før det lykkedes. Ja, godt. Ja. Ja, godt. Ja. Fine bukke. Gode bukke. Ja, select. Ja. Kijk på mig. Ja. Ja, gute trofæ. Dit is schön. Ja. Maar 2 diese heute. Ja. Lige skyde sådan 2 her med halv times mellemrum. Og så vil lige jagte en lidt om norm ind, men der rejser op, da han blev skudt. Men vi kunne ikke komme til ham. Så det er jo super. Super aften. Dat is diese spannende gestern. Ja. Der var lige 10-15 svin. Ja, der. Aber ja. Ja. Og gode bukke. Ja. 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 Gode bukke. Großer. Ja. Guck mal. Ja. Beautiful. Das ist jung. Is hij jong? Jong. Oh. Is. Viel alte? Oh, 4 jaar. 4? 4 jaar, okay. Ej, det var en flot buk. Det var det, helt sikkert. Hold da op.
Fantastisk morgen her. Så sidder den her rigtig flot buk ude i noget havre. Rigtig flot rød buk. Rigtig gode sekserne. Det er en af de få bukker, hvor den er større, når man kommer hen til ham, fordi han så ikke ud af ret meget, mens vi pyrser på ham. Vi var ved ham et par gange, og jeg prøvede også på at filme det, men det ville ikke rigtig lykkes. Så da han gik ind i havren, der lod jeg kameraet stå, så løb bagefter ham. Nej, det er et rigtig godt hoved, det der. Det er det. Det er en buk, jeg er rigtig glad ved. Super. En bitte buk, der er den store væk. Ui, det var en lang pyrs på en buk her. Han gemte sig godt herinde i. Man kunne kun lige se hovedet og hals her. Med lidt skæve horn. Rigtig god pyrs her på 300-400 meter, efter vi så ham. Rigtig spændende. Jeg havde kun chancen for et halvskud. Så det virker ret godt. Så har det været indvejning af trofæer og protokolskrivning. Der røg lige en lille ind i svinge i går aftes i mørket.